Jens Bosel, og jeg kommer fra Friske Fri. I det sidste nummer af bladet, der har du kunne læse, ja, der vil du kunne læse, en artikel om release-takler i åen. Og hele ideen ved det her koncept med at fiske wobbleren på et takkel i stedet for på den normale måde, det er, at man opnår en betydeligt bedre korning lige det, fisken tager armen. Men ikke blot det, der er også en række andre fordele, blandt andet, at man undgår brækstangseffekten, så der ikke er så stor risiko for, at man mister fisken under fejten. Jeg vil lige starte med at ganske kort vise taklet her. Som man kan se, her er det monteret med en trækrog. Den kan også være monteret med to trækroge, hvis man gerne vil det. Og ja, jeg kan jo lige starte med at komme med en lille gåde. Og den går på, hvad er ligheden mellem en wobbler og en proptrækker? Og ja, de ligner jo umiddelbart hinanden meget godt. Det kunne være, man kunne lave en meget god wobbler ud af den her. Men en af lighederne er, at de begge to giver en brækstangseffekt på krogen. Og brækstangseffekten, det betyder, at der er en større kraftoverførsel til krogen igennem linen under fighten, som betyder, at krogen lettere kan komme til at rive sig løs. Jeg kan lige prøve at illustrere det. Når man skal åbne en flaske vin, det er jo en god ting, så kan det være rigtig, rigtig svært at få proppen op. Men hvis man gør det, at man sætter, hvad hedder det, den her på, for at lave sådan en brækstangseffekt med proptrækkeren. Man sætter den på her og trækker op efter, så opnår man den samme effekt, som hvis man har en fiskemund her. Et lydmåde forsøg på at lave en gennemsigtig fiskemund. Når fisken tager wobbleren, og man hiver, eller der er pres på linen under fighten, så har man den samme form for brækstangseffekt, som gør, at krogen, der sidder inde i fiskens mund, lettere river sig løs, fordi der simpelthen kommer så stor kraftoverførsel på krogen, at den river sig ud af kødet. Så det her med brækstangseffekten, det er altså årsagen til rigtig, rigtig mange mistede fisk. Ikke kun i åen, men også når man fisker med wobbler, og især hvis man fisker med rigtig store wobbler, så er brækstangseffekten meget, meget markant. Jeg vil lige kort ridse op nogle af de andre fordele ved det her release-takkel. Når wobbleren går igennem vandet, så skulle man udenbart tro, at den her den ville falde ned. Men når man fisker tværstrøms- og nedstrømsfiskeri, men også når man fisker hurtig opstrømsfiskeri, hvor man spænder hurtigt ind, så vil vandpresset og indspændingshastigheden gøre, at krogtakler hænger perfekt eksponeret lige ned under wobbleren. Og det hænger sådan løst og flasker, og det giver en helt fantastisk kroning af fisken, lige det, den tager armen. Altså, det skal jeg bare tænke på at tage armen, så sidder den perfekt kroget. Og det gælder selvfølgelig også, hvis der er to krog på, måske i endnu højere grad. Men der er en del ord, hvor man kun må fiske med en å, f.eks. stjerneå, så der kan der, der vil det nok være den her type takkel, man vil bruge. Wobblerne er glidende på hovedlinjen, og det betyder også, altså det er, at den er hængslet i et punkt, gør, at der ikke er nogen brækstangseffekt, men også det, at den er glidende på hovedlinjen, gør, at der ikke er nogen brækstang. Det, man skal bruge til release-taklet, det er en lille snaplock eller en lille blinklås, som man lynhurtigt kan sætte wobbleren fast i her. Så har man et lille fløjstop, man sætter på. Det kan for eksempel være et silikonefløjstop, som det her. Det er lidt blødt,
det egner sig godt til korte kast og svag strøm. Eller det kan være et Brennan flodstop, som sidder en lille smule strammere, som egner sig til lidt længere kast og stærkere strøm. Den fungerer som stop for altså, så krone fisker det rigtige sted. Men en af de helt store fordele ved den her konstruktion i forhold til det faste release target, som blev beskrevet for et par numre siden, det er, at flodstoppet det er lige akkurat så stramt, så det ikke bevæger sig, når man kaster arven og spinder ind. Men når fisken har grebet arven i munden, så kan krogen bevæge sig ind i munden på den og kroge fisken, selvom arven er fastlåst imellem kæberne på fisken. Det vil jeg lige prøve at illustrere lige om lidt med min kunstige fiskemund. Det her krogtakkel, det hænger løst under wobbleren, det har også en anden meget spændende effekt, nemlig at når fisken tager arven, og den er inde i munden, så det at krogtakkel er løst, det gør, at krogen vil falde ned i bunden af mundhulen på fiskens mund, simpelthen på grund af tyngdekraften, hvilket giver en større kroning for, at krogen kommer til at sidde ordentligt i f.eks. tungen, som er relativt blød, og som er let at sætte krogen i modsætning til f.eks. den forreste del af kæberne på laksefisken, som er sindssygt hård og derfor ret svær at sætte krogen i. Hvis fisken prøver at spytte arven ud, så giver det her takle også det, der hedder en anti-eject-effekt, at den prøver at spytte taklet ud, men krogen den bliver tilbage ind i munden. Og den konstruktion, det gør det også meget, meget svært for den at komme ind med wobblerne, først den har jeg indhældet den. En anden ting, der er en stor fordel ved det her takle, det er, at det at wobbleren arbejder uafhængigt af krogtaklet, det gør, at man kan få en utrolig stor fleksibilitet i krogvalget. Man kan bruge mindre kroge, end man ville gøre normalt, fordi at de ikke er i, hvad kan man sige, fysisk skygge af wobbleren. Man kan bruge markant større kroge, fordi de ikke hænger direkte på wobbleren, og derfor ikke dræber dens fine gang. Man kan fx eksperimentere med store cirkelkroge, hvis man kan genudsætte laks. Man kan bruge større enkeltkroge, hvis det er det, man vil, eller kombinere med store og små kroge, alt efter behag, uden at ødelægge balancen på wobbleren. Så der er mange fordele ved den her konstruktion, udover lige den sindssygt gode kroning og det komplette fravær af brækfangseffekt. Så kan jeg også sige, at det er en meget, meget stærk konstruktion, for det er, at hovedlinjen går hele vejen igennem, helt ud til den yderste krog. Det gør, at der er ikke en masse forskellige svivler og springringe osv. osv. Der kan svække systemet. Det er en rigtig, rigtig stærk konstruktion. Og ja, sidst men ikke mindst, det er rigtig, rigtig let at skifte wobbler. Det er simpelthen bare at koble den af her, og så skifte til en anden wobbler. Men vi vil gå videre med at vise nogle detaljer med, hvordan kroningen foregår inde i fiskens mund. Det er lige kort illustreret brækstangseffekten. Man kan se, at krogen har fået fat i det øverste af mundhulen her. Og når man så hiver svaren til det pres, der er på stangen under fejden, så er kraftoverførselen så stor, at krogen nemt eller lettere hiver sig fri af mundhulen, så man risikerer at miste fisken. Jeg kan lige prøve at illustrere det samme, hvis du har release-taklet her, som så selvfølgelig lige har sat sig fast. Og der ser vi ligesom inden fra fiskens mave. Der er ingen form for brækstangseffekt overhovedet, fordi at linen kører direkte ind til krogen, så der er ikke nogen større kraftoverførsel, end man rent faktisk påvirker den med selve fiskestangen under fejden. Nogle af de ting, man skal bruge for at lave sit release-takkel til ågefiskeringen. Det første, man sætter på, når man laver et release-takkel, det er den lille lok,
enten blinklås eller en snaplock, som man har wobbleren i. Snaplock er den mindste og mest elegante, men en blinklås kan også have nogle fordele, især hvis man fisker flætlinen, så går det ikke så nemt i kluder. Men når man fisker en ejnerlinen som her, så giver det her ikke særlig mange ophængninger. Ikke mere end man vil få med en normal wobbler. Her kan du se Jacksons Easy Clip, som er en meget, meget elegant lille snaplock og fast snap, som man blandt andet kan få i Jagt- og Fiskerimagasinet. Det er to gode locks til det her. Så skal man have fløjstopperen, et silikonestopper, hvis man fisker med korte kast og i svag strøm, så bruger man nogle lidt blødere nogen, som for eksempel Zetkos silikonestop. Det er dem her. De her fra Savitskier, de er også meget gode. De er sådan lidt mellembløde. De her, det er Brennans fløjstop. De er stadig noget strammere, og de egner sig rigtig godt til lidt stærkere strøm og lidt længere og mere svirpede kast. For det er klart, at det dur ikke, at fløjstoppet flytter sig under kastet, fordi så flytter krogene sig også. Det skal kun flytte sig, når man har fisk på, og det gælder om at udløse krogene, så de bevæger sig ind i fiskens mund og koger den. Så er der silikone, eller hvad hedder det ikke, silikone, tungstenspudding, som man bruger til at kile op i ravnen i wobblerlæben. Det kan være mange forskellige slags. Det her det er Lashes, som er super god. Der er også nogle fra Gardner, og man kan også, de her to dem kan man købe i Sportress. Man kan også få nogle i nogle af de forskellige fluebutikker. For eksempel Korsholm har også tungstenspudding. Nogle skarpe krog, hvis man skal bruge blinklåsen, så er det en fordel med nogle låse, der er relativt brede herude foran, og som er relativt korte, og som har en løs hængsling ude for enden, med en lille svejset stålring. Det her det er Rapallas crosslock, med en svejset ring ude for enden. Ja. Her kan du se nogle af de wobbler, som man kan bruge til det. Man kan faktisk bruge alle wobbler, så længe de har en tasklæbe. Der er et bredt udvalg. Det er Vestins Duo, Rapala Countdown, den originale flydende Rapala. Octodoggling er også rigtig god. Savage Gear Larvae, også en rigtig god wobbler til det. Savage Gear Prey 81. Rapala Shadwrap, der er mange forskellige muligheder, en anden ugly duckling. Simpelthen så længe man har en plastlæbe, hvor man kan skære ned igennem med en nedstryger, så har man det, man skal bruge. Men der er meget mere i alt det her, end lige præcis det, jeg har fortalt nu. Så læs seneste nummer af Fiskerfri, augustudgaven, så kan du læse meget mere om detaljerne om, hvordan man laver det her taco. Hej hej.